Jamen, jeg vil starte med lidt fakta, fordi siden fru Mette Frederiksen hun tiltrådte som statsminister, så er antallet af ikke-vestlige indvandrere og efterkommere på førtidspension steget med knap 13.000. Det svarer til en massiv stigning på over 25%. Og i 2024 der betød det altså, at de offentlige udgifter til den her gruppe de var på ca. 9 milliarder kroner. Det er jo et helt ekstremt stort beløb, der svarer til cirka halvdelen af de ydelsesudgifter, som danskerne i dag må betale til ikke-vestlige indvandrere og efterkommere. Mange stormellemøstlige og afrikanske nationaliteter de er jo dybt overrepræsenteret. Det gælder eksempelvis irakiske mænd over 50, hvor 2 ud af 3 er på førtidspension. Men vi ser det samme mønster fra lande som Libanon, Somalia og Afghanistan. For nyligt der fik vi i Dansk Folkeparti endelig efter måneders kamp gennemført sammen med regeringen og en række andre partier at genvurdere 5.000 sager om førtidspension, især til ikke-vestlige indvandrere og efterkommere. Og stod det til Dansk Folkeparti, så skulle det her tal naturligvis have været højere. Det var også noget, vi kæmpede for i forhandlingerne. Og ideen den er, at en ny enhed den skal dobbelttjekke for snyd og humbug blandt de mange ikke-vestlige, der har fået en førtidspension, set med vores øjne Dansk Folkeparti, alt for nemt. Det er jo selvfølgelig en aftale, som vi i Dansk Folkeparti er glade for, men vi burde gå endnu længere. For vi kan altså ikke have tillid til, at så mange ikke-vestlige har fået førtidspension på et rimeligt grundlag. Den tidligere beskæftigelsesminister afviste jo af flere omgange offentligt Dansk Folkepartis idé om at genåbne sagerne, og derfor så er jeg jo bare endnu mere glad for, at Dansk Folkepartis store pres sammen med nogle andre blå partier endelig fik regeringen til at handle. Vi må også erkende, at der er nogle mangler i aftalen, fordi hvis vi skal vende skuden på den udvikling, der er sket de seneste år under fru Mette Frederiksen som statsminister, så kræver det selvfølgelig langt mere handling end i dag. Og derfor så har vi indkaldt til den her forespørgsel for at høre om regeringens initiativer, og om ministeren vil indkalde til forhandlinger om at stoppe tilstrømningen af ikke-vestlige på førtidspension. Vi er særligt glade for, at det nu bliver undersøgt, hvordan muslimsk kultur og det sociale pres heraf, det har presset måske nogle socialrådgivere med en anden etnisk baggrund til at give en førtidspension til ikke-vestlige indvandrere, der sagtens kan arbejde, som vi for eksempel har set med den kriminelle Farsar, som vi kender fra Den Sorte Svane, og der kan jo være langt flere eksempler derude. Noget andet og mere relevant måske, det er selve reglerne for tilkendelsen af førtidspension. Fordi hvordan er det overhovedet muligt i dag, at ikke-vestlige indvandrere kan ende på en førtidspension? Fordi stod det til Dansk Folkeparti, så skal indvandrere i arbejde, og hvis man ikke kan arbejde og ikke vil, så skal man hjem. Man skal slet ikke have en førtidspension, som vi ser det i dag. Derfor så vil vi også opfordre ministeren til at genåbne forhandlingerne for selve tilkendelse, eller indkalde til nogle forhandlinger om selve tilkendelsesprocessen, så vi kan få strammet den her lovgivning. Siden fru Mette Frederiksen, statsministeren, overtog i statsministeriet, der er nettoindvandringen fra Stormellemøsten mangedoblet. Og det er altså mennesker, som i dag får tilkendt en førtidspension i langt højere grad end andre grupper. Og i vores øjne i Dansk Folkeparti, der er det en bunden opgave, at regeringen kommer i gang med at løse det her. Fordi mens vi har set, at det er blevet lettere og lettere for ikke-vestlige indvandrere at få en førtidspension, så kan vi jo også konstatere, at det for rigtig mange danskere er enormt svært at få en førtidspension. Der er danskere, der kommer igennem rigtig hårde og lange forløb og skal vente mange år på at modtage ydelsen. Og der er sågar danskere, også folk, der har skrevet til mig, der har været møghamrende syge. Men alligevel så har de skulle kæmpe i årevis med næb og kløer imod et rigidt system. Og der er der altså bare behov for en tilgang, hvor at systemet er mere venligorienteret over for de danskere, der har det svært, end over for at være en gavebod for ikke-vestlige udlændinge. Det duer simpelthen ikke. Samtidig så håber vi jo også for i Dansk Folkeparti, at vi kan få sat en stopper for de her mindst 9 milliarder kroner om året, som jo altså bruges på ikke-vestlige indvandrere. Så vil der jo være penge til netop at hjælpe de danskere, som jo i allerhøjeste grad har behov for at blive hjulpet. Og så her til slut, der vil jeg læse en vedtagelsestekst op fra Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraterne, som lyder således. Folketinget konstaterer med stor bekymring, at der er en markant overrepræsentation af ikke-vestlige indvandrere på førtidspension i Danmark. Folketinget finder det afgørende, at førtidspensionen tilkendes på et retfærdigt grundlag, og at ordningen målrettes borgere med et reelt og dokumenteret behov.
Folketinget konstaterer samtidig, at mange danske borgere, der ikke længere kan varetage et arbejde, oplever lange og belastede forløb, før de opnår tilkendelse af førtidspension. Det er uacceptabelt og kræver handling. Folketinget pålægger da regeringen at indlede forhandlinger for at sikre, at den store overrepræsentation af tilkendelser til ikke-vestlige indvandrere stoppes, samt at tilkendelsesprocessen for danskere lempes. Tak for ordet. Hr. Nick Zimmermann har et problem med sandhed, og det har han haft lige siden han kom ind i Folketinget. Hr. Nick Zimmermann sagde i sin tale, at indvandringen under statsminister Mette Frederiksen er mange doblet. Med 124% blev det sagt. De tal er forkerte, bliver brugt forkert. I de tal der bliver de samme mennesker talt med flere gange, fordi folk, der er rejst ud mellem uddannelsesforløb og så er rejst ind igen, de tæller dobbelt. Og alle dem, der er blevet smidt ud, som selv er rejst eller blevet udvist, de tæller ikke med i de tal. Og de reelle tal er, hvis man trækker dem, der er blevet smidt ud og som er rejst ud, fra dem, som rent faktisk er kommet hertil, så har vi reduceret indvandringen fra Stormellemøsten til en tredjedel af, hvad den var, dengang Dansk Folkeparti og fru Inger Støjberg kørte med klatten i dansk udlændingepolitik. Det er sandheden, hr. Nick Zimmermann. Hvorfor bliver Dansk Folkeparti ved med at turnere rundt med direkte usande tal, der bliver brugt på en meget forkert måde? Tak. Nu er det sådan, at når spørgeren stiller spørgsmål, så må ordføreren svare, når det bliver ordførens tur. Bare for at bevare den gode stemning. Værsgo til ordføreren. Ja, det kom jeg lige til at glemme lige før. Det vil jeg huske fremover. Hør nu her. Ordføreren ved jo udmærket godt, at de tal, som Dansk Folkeparti har fremlagt, er 100% korrekte. Indvandringen er massivt steget under den her regering, og især under fru Mette Frederiksens regeringstid. En anden ting, der også er rigtig, det er jo den måde, som der er forskel på fisk på. Altså tager vi nu for eksempel polakken, der skubbede statsministeren. Noget, der i øvrigt resulterede af, at hun efter en halv time på hospitalet kunne få konstateret piskesmæld. Han blev udvist. Når vi så ser på, hvad for nogle andre kriminelle udlændinge, der får lov at være her i Danmark under fru Mette Frederiksens regering, under ordførerens tid her i Folketinget, så er det mordere, det er voldtægtsfolk, det er dybt kriminelle udlændinge, som man fuldstændig kategorisk nægter at udvise. I Dansk Folkeparti der fremlægger vi jo sådan set bare regeringens egen indvandringstal. Vi har jo dokumenteret fra ordførerens egen regeringsministerier, at indvandringen er massivt steget under den her regering. Så hvorfor prøve at fylde befolkningen med den der slags øregas, at indvandringen skulle være faldet, når vi jo kan se på tallene, at den er steget? Tak, så er det hr. Frederik Vad for andet spørgsmål. Men det er jo fordi, at Dansk Folkeparti har stillet nogle snedigt udformede spørgsmål til systemet. Fordi hvis jeg spørger, hvor mange har passeret byskiltet i Slagelse Kommune i løbet af et år eller 5 år, så siger det jo intet om, hvor mange der rent faktisk bor i Slagelse Kommune, hvor mange der er blevet i Slagelse Kommune, eller hvor mange der er rejst ud. Og det, som Dansk Folkeparti har gjort, det er, at man har spurgt ind til, hvor mange er ankommet til Danmark. Og ikke, hvor mange har forladt Danmark igen, og hvor mange er blevet her som indvandrere. Det er jo ikke forkert, når der bliver sagt, at vi ikke smider nogen ud. Vi smider mellem 1.000 og 2.000 ud hvert år, sender dem på fly, bye ud af landet. Så hvorfor bliver Dansk Folkeparti ved med at bruge de her tal på en decideret løgnagtig måde i deres propaganda? Tak. Når formanden rejser sig, så er tiden gået. Ordføreren? Fortæl lidt til beboerne, der bor ude omkring Kærshovedgård. De danskere, der hver evig eneste dag får deres lokalområde fuldstændig splittet ad, fordi at man i stedet for at vælge at hjemsende kriminelle udlændinge, lader dem sidde og fede den af ude på Kærshovedgård, hvor de i øvrigt ikke engang er låst inde. De kan sådan set rende rundt omkring, de kan stjæle nede ved den lokale købmand, de kan rende og stjæle stoffer, de kan sågar køre en dansk kvinde ihjel, fordi man nægter kategorisk fra den her regerings side at hjemsende kriminelle udlændinge. Så at stille sig hernede i salen og stå og være en eller anden højt på hest, og nu er der endelig sket noget på udlændingepolitikken. Man skylder danskerne et svar, hvorfor man lader kriminelle udlændinge være her i vores land hver evig eneste dag. Det virker altså som om, at Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraterne har besluttet sig for kollektivt at fortælle det modsatte af sandheden om, hvad Socialdemokratiets udlændingepolitik er. Altså hvis sandheden er her, så siger man bare det modsatte. Ordføreren sagde i sin tale, at antallet af problematiske indvandrere er steget, hvor det tallene viser er, at indvandringen fra Stormellemøsten er reduceret til en tredjedel af, hvad den var, da ordførens partiformand havde ansvaret. Ordføreren siger også, at vi pumper milliarder ud i udgifter til ikke-vestlige indvandrere, hvor sandheden er, at vi i hvert fald har reduceret udgifterne til ikke-vestlige indvandrere med i hvert fald 10 milliarder siden 2015. Det viser tallene tydeligt.
Og lige før, der var det så Dansk Folkepartis ordfører, der talte noget om Kærshovedgård, som er et center, fru Inger Støjberg har oprettet, som de kalder Støjberg-centret over lokalt, og man i øvrigt har været imod at finde en anden placering til, når vi har foreslået det. Så jeg ved godt, det ikke har så meget med den her forespørgselsdebat at gøre, men det er så mærkeligt, at Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraterne bevidst bliver ved med at fortælle usandheder om, hvad for en udlændingepolitik Socialdemokratiet står for. Hvorfor har man besluttet sig for at gøre det? Ordførens tid er udløbet, så. Ja, sådan kan man jo selvfølgelig tolke det, som man vil. Der er jo ingen tvivl om, at ordføreren og jeg er meget uenige, og derfor så tolker ordføreren jo også, at det, jeg siger, det er ren løgn, eller i hvert fald usandt, og at det, ordføreren selv siger, det er den pureste sandhed. Men det er jeg nu ikke enig i. Så jeg har ikke besluttet, og heller ikke sådan, at Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraterne sidder i et lille lokale, og så har vi besluttet os for, at nu vil vi gå ind og tale usandt. Alt det, vi overhovedet kan. Det er faktum. Så er det spørgeren for anden runde. Værsgo. Men det er jo ordføreren, der kommer med nogle påstande her fra Folketingets talerstol, som er forkerte. Det er jo ikke et spørgsmål om at være enig eller uenig. Man kan ikke være uenig i, at antallet af udgifter til ikke-vestlige indvandrere er faldet stødt siden 2019. Man kan ikke være uenig i, at antallet af mennesker, der er kommet i arbejde med indvandrerbaggrund, er steget eksplosivt. Det kan man ikke være uenig i. Man kan heller ikke være uenig i, at indvandring fra Stormellemøsten er reduceret til en tredjedel af, hvad den var, da Inger Støjberg havde ansvaret. Det er jo ikke holdningsforskel. Det handler om, hvorvidt man anerkender de tal, som er de reelle tal, som er de rigtige tal, som er de faktuelle tal. Og den her propaganda, som bliver kørt fra Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraternes side, det er ren propaganda, som handler om, at man skal have nogle videoer til Instagram og SoMe, men det duer altså ikke. Tak til ordføreren. Så er det her Nick. Nej, så er det ordføreren. Værsgo. Jeg tænkte, om jeg var få lov at svare. Altså for det første, så kan man jo ikke som ordfører stå og sige, hvad jeg skal mene eller ikke mene. Det bestemmer jeg sådan set heldigvis selv. Men jeg kunne jo for eksempel komme med denne her Dansk Arbejdsgiverforening. Personer fra ikke-vestlige lande er stærkt overrepræsenteret blandt førtidspensionister. Den er fra 19. november 24. Eller fra Berlingske, som skriver, nye tal chokerer. 2 ud af 3 indvandrere fra muslimske lande er på førtidspension, når de er over 50. 19. november 24. Så det er nok, som jeg startede med at sige, en sandhed med forskellige øjne. Jeg forholder mig til de tal, der er fakta. Tak. Jamen, det er jo bare så dybt humoristisk at opleve. I takt med, at Socialdemokraterne de styrtbløder i målingerne, så stiger desperationen fuldstændig vanvid. Altså, der er jo ingen tvivl om, at de kommunale udgifter til ikke-vestlige indvandrere er fuldstændig eksploderet. Man har massive problemer landet over, og det må jo vel sådan set efterhånden kun være i Christiansborg-boblen, at ordfører og ministre fra Socialdemokraterne slet ikke forstår de massive udlændingeproblemer, som vi har i Danmark. Det er rystende at være vidne til. Og når man kan stå herinde og påstå til ordførens ellers udmærkede tale, at det hele det går så godt, så viser det jo bare, at man jo i Socialdemokraterne overhovedet ikke har forstået den virkelighed, som danskerne de lever med. Det viser virkelig, at de trænger til at komme lidt ud for de her mure, det må man godt nok sige. Jeg vil prøve at spørge ordføreren ind til, hvad er grunden til, i hvert fald ifølge ordføreren, at Socialdemokraterne ikke tør tage fat på det her område? Altså omkring at stoppe den her massive tildeling af førtidspension til udlændinge. Altså kan det i virkeligheden være, fordi man er så desperat for at beholde nogle af de vælgere, man har, at man simpelthen er bange for at skubbe nogle muslimske vælgere væk? Tak. Så er det ordføreren. Værsgo. Jamen, tak for ordet, og jeg vil egentlig gerne følge lidt op på den venlige irettesættelse, som formanden lavede, fordi nu hører vi jo fra hr. Frederik Vad beskylde folk for at tale usandt. Jeg vil nærmest sige, at han beskylder folk for at lyve. Ja. Og nu kommer jeg altså ude fra Ikast-Brande og er den folketingspolitiker, der bor tættest på Kærshovedgård. Og nej, vi kalder det ikke Støjberggård. Det er Socialdemokratiet, der gør det. Så hvis det er sådan, at man beskylder andre for at tale usandt, så synes jeg, man skal kigge en lille smule indad. Og prøv at se her, så får vi de der teatralske reaktioner. Hold nu op. Lad os nu være lidt seriøse her. Jeg synes, det er spøjst med det her med hr. Zimmermann, der kommer op og fortæller de her farverige røverhistorier forskellige steder fra. Jeg synes, det er mærkeligt, at hr. Nick Zimmermann
fortæller ting, som simpelthen ikke er rigtigt her på talerstolen. At han opdægter tal for, hvor mange der kommer til landet. Han opdækker tal for, hvad Socialdemokratiet har vedtaget, hvad Socialdemokratiet ikke har vedtaget. Ligesom han, når han skriver indlæg i Jyllandsposten, opdægter citater om politiske modstandere, som han mener har sagt noget, som de så ikke har sagt, men som man bare har siddet og fundet på op i sekretariatet hos Dansk Folkeparti. Så har han altså også nu digtet frem til nu. Det kan være, at jeg skal høre båndet igen, men altså, jeg hørte det sådan, at hr. Zimmermann sagde, at tilgangen fra muslimske lande er mangedoblet under Mette Frederiksens tid som statsminister. Det er jo simpelthen bare det, man, der hvor jeg kommer fra, vil kalde løgn. Men nu hedder det usandhed her i Folketinget, så jeg skal nok passe på. Ligesom det er forkert, at Mette Frederiksen har stået bag Kærshovedgård. Det er jo simpelthen heller ikke rigtigt. Og jeg tror bare, man kan godt synes, det er ligegyldigt med sådan en forespørgselsdebat her. Jeg synes, det er spændende, og jeg synes, der er mange forskellige interessante perspektiver, som kommer frem her. Jeg synes, det er interessant at prøve at forstå de forskellige udgangspunkter, vi har. Vi har jo lavet en aftale. Jeg synes, det var en god aftale. Flere af de partier, som også har været efter mit parti, har jo så været med i den aftale, og det synes jeg var interessant at finde ud af, hvad det så for en motivation, der ligger nede bagved. Men det må jo kunne gøres på en måde, hvor man ikke skal digte og opfinde ting, som ikke er rigtige. Og så bagefter, så laver man den her manøvre, som jeg har prøvet så tit. Jeg har været udlændingeminister og har haft meget at gøre med flere fra Dansk Folkeparti. Så laver man den her manøvre med, at man i stedet for at spørge direkte til mig, eller en anden ordfører, så spørger man en, man er enig med. Så spørger hr. Zimmermann fru Munch, er fru Munch ikke enig i, at Socialdemokratiet er rædselsfulde? Og så bruger man et minut på at tale ud om det. Og så svarer fru Munch, jo, det er jeg sandelig enig i, det er de godt nok, de er rædselsfulde. Og når så Socialdemokratiet går på talerstolen, så vil man ikke spørge om noget. Så er man nervøs, eller hvad det nu er, der ligger bag. Og nu kan jeg se, at hr. Zimmermann endelig har trykket sig ind. Jeg var bange for, at han ville lave samme nummer her. Men det er da dejligt i det mindste, at hr. Zimmermann så har ryggraden til os rent faktisk at spørge den, der drejer sig om, i stedet for bare at lave det her gamle Dansk Folkeparti-træk med at stille sådan cirkusspørgsmål til folk, man er enig med, om noget, der slet ikke handler om dem, man spørger til. Tak for ordet. Ja, tak for det. Jamen, altså, det er jo helt rystende at opleve den der fuldstændig bævende nervøsitet, som man jo har i Socialdemokraterne. Det er jo helt tydeligt for Dansk Folkeparti. Altså set i takt med, at man styrt bløder i meningsmålingerne, der er man virkelig blevet nervøs for Dansk Folkeparti, og det er jeg fuld respekt for. Altså, vi er jo ude over rampen med 200 km i timen, så jeg forstår frygten, men den har jo næsten antændt sådan en form for desperation, særligt af ministeren og så udlændingeordføreren. Jeg synes jo, at det er super interessant med de her løgne og usandheder, som der jo fyrer om sig omkring Dansk Folkeparti, at vi skulle sige alle mulige ting, der ikke passer. Altså, vi refererer jo sådan set bare tallene fra jeres egen ministerie. Altså, vi refererer jo sådan set bare tallene fra eksempelvis Udlændingeministeriet, som jo helt åbenlyst viser, at der har været en markant stigning i indvandringen fra især muslimske lande til Danmark, siden at Socialdemokraterne satte sig ind i regeringskontorerne. På samme måde som vi jo bare fremlægger tallene fuldstændig klokkeklare, at der har været en massiv tilstrømning af ikke-vestlige indvandrere og efterkommere, der nu modtager en førtidspension, mens et antal af danskere er faldende. Så vi fremlægger jo sådan set bare tallene, og vi håber på at komme med, at vi kan finde ud af nogle løsninger på, hvad vi har tænkt os at gøre ved det her. Men at man er så nervøs, og man er så desperat i Socialdemokraterne, det er godt nok rystende at være vidne til. Og så må jeg bare lige sige, nu hvor vi taler om udrejsecenteret, hvad skete der egentlig med udrejsecenteret i Rwanda? Står det stille, eller? Men jeg tror simpelthen ikke, at hr. Zimmermann kan have læst tallene. Jeg tror bare, at man har set et Facebook-opslag og noget andet, og så refererer man det, og så forvrænger man det. Og jeg vil bare sige, det kan man godt gøre som ordfører. Hvis jeg gjorde det, så ville jeg jo lyve for Folketinget, så ville jeg jo blive fyret som minister. Så det er jo let spil, må man sige, når man er hr. Zimmermann. Det er tæt på, at jeg vil tro, at de eneste folk her i kongeriget, der ikke har forstået de massive udlændingeproblemer, som der eksisterer rundt omkring i hele det danske samfund, det må være beskæftigelsesministeren og Socialdemokraternes udlændingeordfører. Fordi når man kan stå herinde i dag og gentagne gange sige, at der ikke er problemer, det går meget bedre, der er nærmest ikke det felt inden for det udlændingepolitiske område, hvor det ikke er rosenrødt, så må jeg bare sige, at det er en helt anden virkelighed, som danskerne oplever hver evig eneste dag. Og det kunne være, at man skulle tage og bruge noget tid på at komme ud og snakke med nogle af de mennesker. Og jeg vil da helt klart anbefale både beskæftigelsesministeren og udlændingeordføreren at tage og komme ud og trykke nogle hænder blandt de borgere, som netop hver evig eneste dag oplever de her massive udlændingeproblemer.
Jamen, der var så endnu en usandhed, at vi gentagne gange skulle have sagt, at der ikke var nogen problemer. Jeg har da overhovedet aldrig nogensinde sagt, at der ikke var nogen problemer. Jeg er da meget bevidst om de integrationsproblemer, der er. Der er ingen som helst. Altså, det er jo langt ude, det her. Man kommer herned i Folketingssalen, bruger 4 timer på en forespørgselsdebat, og det eneste formål, det er, at man gerne vil have nogle klip, man kan lægge op på sociale medier, hvor man påstår, at Socialdemokratiet mange gange har sagt, at der ikke er problemer. Men folk, der har været her, ved godt, det er ikke blevet sagt. Men hr. Zimmermanns følgere på sociale medier, de ved jo ikke, at det ikke er blevet sagt. For dem, der fremstår det jo som en sandhed, når han kommer til at lægge det op. Og det er det, jeg synes, der er at lave lidt sjov med den her fine folketingssal, som i over 100 år har været ramme for vores demokrati. Jeg synes, det er, at man laver lidt sjov med det, desværre, for selv at bygge sådan en stemning og en historie op. Det synes jeg er ærgerligt. Jeg synes, man skal tænke over, om det er det rigtige at gøre. Jamen, jeg tænker, jeg vil prøve at gøre det, Nick Zimmermann gør, nemlig prøve at stille spørgsmål til nogen, hvor man ved, hvad svaret er. Og prøve det. Og først vil jeg måske sige, nu hvor jeg har ordet, at det er jo sjovt at høre det der med, at vi skal ud og trykke hånd med nogle almindelige mennesker. Vi ved ikke, hvad der foregår fra en ordfører, som vel har levet af politik, siden han var i starten af 20'erne, og nu sidder og har dobbeltmandat, altså både trækker penge i Randers byråd og i Folketinget og så videre. Altså, jeg ved ikke, jeg tror bare, der er et eller andet her, hvor man bilder folk ind, at man står på almindelige menneskers side, og i virkeligheden selv har været politisk aktiv, siden man var i starten af 20'erne. Så vil jeg gerne spørge, jeg prøver bare at lege hr. Nick Zimmermann her. Og tak for en god debat alle sammen. Og især tak til de mange gode responser på det her oplæg, som jeg jo i allerhøjeste grad synes, der har været. Det er jo, kan jeg tydeligt høre, en bekymring over hele linjen, at med undtagelse af nogle få naturligvis, at der er alt for mange ikke-vestlige indvandrere, der er på en førtidspension, og det er noget, vi i særdeleshed skal gøre noget ved. Debatten har jo også været langt omkring, og det har jo fyret ud med både løgne og usandheder om Dansk Folkeparti og de borgerlige, og hvad ved jeg. Og jeg synes sådan set godt, at en politisk debat kan klare det. Jeg synes, der hvor en politisk debat kan gå skævt, det er, når hr. Frederik Vad sådan begynder at blive mere personlig. Og Frederik Vad, han nævner eksempelvis som mig, at jeg skulle have levet af politik, siden jeg var i starten af 20'erne, kan jeg forstå. Og jeg har aldrig haft et rigtigt arbejde, og så påstår han også, at jeg skulle have levet af et dobbeltmandat med et byråd i Randers. Hvis vi sådan lige skal tage den helt op fra ned. Jeg blev valgt til Folketinget for 3 år siden. Inden jeg kom i Folketinget, der har jeg kørt gaffeltruck. Jeg har været lagerarbejder, og det var faktisk, jeg gik direkte fra at være lagerarbejder i sundhedsvæsenet inde på Skejby sygehus til at komme i Folketinget. Og det er jeg faktisk stolt af. Det er ikke noget, jeg ser ned på overhovedet. Jeg er stolt af at repræsentere 3F'erne i Folketinget, mine gamle kollegaer. Det må jeg bare sige. Det med at have dobbeltmandat, da jeg blev valgt til Folketinget, så gik jeg efter kort tid ud af Randers Byråd og har siden da passet mit folketingsarbejde. Jeg er uddannet lager- og logistikoperatør. Jeg er en af de få herinde, der har en erhvervsuddannelse, og det er jeg sådan set hamrende stolt af. Så jeg synes, inden man sådan begynder at blive personlig, som hr. Frederik Vad gjorde, så skal man i hvert fald have sit eget på det rene. Og hvis vi nu kigger lidt over sådan fra hr. Frederik Vads historie, så har vi i hvert fald at gøre med, at ordføreren jo i hvert fald aldrig har haft et rigtigt job. Ordføreren har jo også en fordækt historie, DSU, med at hjælpe med at dække over noget sexisme. Det er jo noget, som ordføreren jo må stå på mål for, hvordan det er. Og så er ordføreren jo født ind i en socialdemokratisk familie, og ligesom mange andre af hans kollegaer, så har han sikkert aldrig nogensinde mødt virkeligheden. Og så må jeg bare sige, jeg har tidligere haft skrevet på sociale medier, at hr. Frederik Vad nok er et af de mest moralsk fallerede mennesker, jeg nogensinde har mødt i min tid i politik. Og med i dag, så vil jeg bekræfte en udtalelse. Hr. Frederik Vad siger en masse ting her i Folketingssalen om tredje erkendelse, om udlændingestramninger, om at der er for mange kriminelle udlændinge, om at vi skal gøre noget. Men hver evig eneste gang, hr. Frederik Vad har muligheden for at ændre noget herinde i Folketingssalen, så stemmer han nej. Hver evig eneste gang. Hvad enten det handler om at hjemsende flere kriminelle udlændinge, så stemmer hr. Frederik Vad nej. Hvis det handler om at fratage Farsar, kendt fra Den Sorte Svane, hans statsborgerskab, så stemmer hr. Frederik Vad nej. Hver evig eneste gang Dansk Folkeparti kommer med et eneste forslag på udlændingeområdet, der handler om at stramme udlændingepolitikken, så siger hr. Frederik Vad nej, konsekvent nej. Så
Man siger et herinde, men man gør noget andet, når det så for alvor gælder. Så hvem er det i virkeligheden, der prøver at score kliks og sociale medier? Ja, det er da ordføreren selv, det er da hr. Frederik Vad selv. Det er ordføreren selv, der netop stiller sig herop gang på gang for at prøve at score kliks og klip til sociale medier, for at man kan fortælle danskerne, at hr. Frederik Vad han kæmper for udlændingestramninger, men lige så snart det så kommer til stykket, så gemmer hr. Frederik Vad sig og tør ikke stå ved, hvad det måske er, han mener, og hvad måske han ikke mener. Så at blive anklaget for, at alt, hvad Dansk Folkeparti siger og gør, det kun er, fordi vi vil have kliks og fordi vi vil have visninger, der må jeg bare sige til hr. Frederik Vad, tag og kig ind af. Hvad er det for nogle ting, som ordføreren har stået heroppe og sagt, og når ordføreren så har mulighed for reelt at gøre det til politik, så falder ordføreren til patten, så tør han ikke. Ordføreren har jo ikke modet. Ordføreren er jo netop så fordækt og så løgnagtig en politiker, som der overhovedet findes, fordi ordføreren tør jo netop ikke at stå ved sine meninger, hvis ordføreren ellers reelt har dem. Så det må jeg bare sige. Og til en anden gang, hvis ordføreren begynder at skal være personlig og begynder at komme med løgnagtige historier omkring dobbeltmandater og aldrig haft et rigtigt arbejde osv., så have styr på tingene først. Jeg er netop ikke bare en eller anden, ligesom ordføreren selv, der aldrig nogensinde har haft et rigtigt arbejde, men på grund af de rigtige forbindelser, så er man havnet herinde på Christiansborg. Jeg er kommet herind udelukkende på grund af hårdt arbejde. Det var den måde, jeg skiftede gaffeltrukken ud med Christiansborg, og det kunne ordføreren lære lidt af. Ja, tak. Ordføreren fik ordet som ordfører for forespørgeren til et bestemt sag, og jeg synes bestemt, at det er upassende at komme med udokumenterede påstande. Tak. Og jeg synes også, at det er og må være sådan i den her sal, at vi taler pænt og ordentligt til hinanden. Og der er ikke lang tid tilbage af den her forespørgsel. Så jeg minder om, at vi kan godt gå hårdt til hinanden. Det accepterer formanden, men det må foregå på en ordentlig måde. Ja, tak. Og så er det hr. Frederik Vad som spørger. Værsgo. Ordføreren, hr. Nick Zimmermann, er ikke i stand til at åbne munden uden at sige noget usandt. Og det er, jeg synes virkelig, det er rystende. Når jeg i mit spørgsmål til ministeren sagde det, jeg sagde, så var det fordi, at jeg har endnu ikke oplevet at være hernede i Folketingssalen, uden at få et spørgsmål fra hr. Nick Zimmermann, som ikke gik på min person, som ikke handlede om, at jeg ikke kendte nogen mennesker uden for de her mure, som ikke handlede om, at jeg aldrig havde haft et rigtigt arbejde. Hver eneste gang er det, ordføreren kommer med. Og derfor prøvede jeg at vise ordføreren, hvad der sker, når man bliver udsat for det. Og det har ramt noget hos ordføreren, fordi der blev skruet til 15-20% op for fornærmelserne på talerstolen. Og jeg tror bare, jeg vil sige til ordføreren, det er et problem, tror jeg, for ordførerens evne til at forsvare de interesser, han gerne vil forsvare, de mennesker, han påstår, han kæmper for. Det er et problem, han ikke kan fortælle sandheden. Det er et problem, at han beskylder kolleger for at være, hvad var det mest moralsk fallerede menneske, han nogensinde har mødt i politik. Det er et problem for ordførerens vælgere, og jeg tror også, det er et problem for Dansk Folkeparti og for Blå Blok. Ja, og jeg må bare sige, jeg er rystet over det her. Ja, tak. Værsgo til ordføreren. Lad os nu lige reelt se på, hvad det var, der skete. Først så stillede ministeren sig op på talerstolen og fortalte om, hvordan Dansk Folkeparti igennem hele det her forhandling, som vi har haft i dag, sådan set ikke har lavet andet end at lyve. Det må jeg bare sige. Jeg kan i hvert fald stå 100% ved alt, hvad jeg har sagt i min tale. Jeg har ikke løjet en eneste gang i den her tale på nogen som helst måde. Dernæst så kommer ordføreren så på, hr. Frederik Vad, og gentager så det samme budskab, nemlig at Dansk Folkeparti skulle sådan set under hele den her forhandling have løjet i et væk, for dernæst at sige, at undertegnet aldrig nogensinde har haft et rigtigt arbejde, og i øvrigt har alle mulige ting og sager og så videre, så videre, så videre. Og det kan jeg bare konstatere. Jeg synes, at det er en enormt ærgerlig debatmodel, som man har stillet an med fra Socialdemokraterne i dag. Det viser jo bare, hvor presset de i virkeligheden er. Det skyldes garanteret de styrtblødende målinger, men vi må også bare sige, vi dokumenterer jo sådan set bare virkeligheden, som den er, og virkeligheden er bare, at indvandring er massivt steget under den her regering.
Så misforstod hr. Nick Zimmermann fuldstændig min bemærkning. Den handlede om hans tale nu her, som nævnte ordene fordækt og løgnagtig om vores kollega hr. Frederik Vad, og som han også var inde på, at hr. Frederik Vad skulle sidde i Folketinget på grund af de rigtige forbindelser. Det var det, min bemærkning gik på. Ja, tak. Værsgo. Det vil jeg meget gerne svare på. Jeg bliver jo nødt til, når det er, at først at beskæftigelsesministeren og dernæst hr. Frederik Vad siger en masse ting, der overhovedet ikke passer. Starter med at sige, at hr. Nick Zimmermann ikke har lavet andet end at leve af politik, siden jeg var 21 år gammel. Det var et direkte citat fra hr. Frederik Vad. Det passer ganske simpelthen ikke. Da jeg var 21 år gammel, der læssede og lossede jeg containere. Det var det, mit job var. Det var at køre gaffeltruk og fylde og tømme containere. Det er jeg da nødt til at stille mig herop og sige. Altså, sådan nogle ting passer jo ikke. Ja, tak. Mens at ordføreren aldrig nogensinde selv har haft et arbejde. Så skulle man lige feje for egen dør først. Ja, tak. Så jeg har også behov for at sige, at man er nødt til at udvise respekt, uanset om man er politisk uenig. Tak. Ja, tak. Værsgo til ordføreren. Jamen, hvem kan være uenig i det? Altså, hvem kan være uenig i, at man skal vise respekt til sine politiske kollegaer? Jeg er i hvert fald 100% enig i det, og jeg bestræber mig på at være respektfuld over for samtlige kollegaer, men jeg forventer jo selvfølgelig også at få det andet retur. Og derfor så nytter det jo ikke noget. Altså, hvis vi nu lige prøver at tænke på, hvad var det egentlig, beskæftigelsesministeren startede med at stille sig herop og sige, nemlig at Dansk Folkepartis taler igennem hele det her forløb havde været en stor løgn. At stort set alt, hvad der var blevet sagt for Dansk Folkeparti, det var løgn. Dernæst så tager hr. Frederik Vad ordet og gentager præcis det samme. At det hele det har været løgn, som Dansk Folkeparti har sagt, og i øvrigt så har jeg aldrig haft et arbejde, siden jeg har været 21 år gammel, og jeg aner ikke noget om, hvad det er, der foregår, og så videre, så videre, så videre. Ordføreren påstår også, at jeg skulle have dobbeltmandater, og så videre, så videre, så videre. Der er ingen af tingene, der er rigtige. Det bliver jeg da nødt til at stille mig herop på talerstolen, så sige, prøv at høre, at de her ting, der lige er blevet sagt, det er ganske simpelthen ikke rigtigt. Hvad er det i virkeligheden, Dansk Folkeparti har sagt i dag, som gør så ondt på Socialdemokraterne? Det er nok i virkeligheden, at vi har fortalt virkeligheden, som den er. Og det har sat sig i dem. Og det bliver jeg da nødt til at gå op og korrigere dem, når de så påstår noget andet. Ja, Skal vi lige prøve at huske, hvad det var, der startede det her? Beskæftigelsesministeren, han går op for at tage den afsluttende bemærkning. Det første, han siger, det er, at han kigger ned på mig, og så siger han, ja, hr. Nick Zimmermann, han tør jo ikke at stille spørgsmål. Han tør jo ikke at sige sine meninger, fordi han lyver, og han tør ikke at stille mig nogle spørgsmål, og hvad er det, han er så bange for, ham Nick Zimmermann? Det er det allerførste, som beskæftigelsesministeren stiller sig herop og siger. Det må jeg bare sige, det synes jeg i hvert fald personligt ikke er noget godt debatgrundlag, og jeg synes, at det er en uværdig opførsel fra en minister. Det er første gang nogensinde, jeg har oplevet det, at en minister går på talerstolen udelukkende for at lave et personangreb og sige, at hele min tale har været løgn, og at jeg i øvrigt ikke tør at stille ham et spørgsmål. Det synes jeg er meget, meget, meget mærkeligt. Og det bliver jeg selvfølgelig nødt til at respondere på. Og efter at beskæftigelsesministeren har sagt, at talen er løgn, og jeg ikke tør at stille spørgsmål, så hopper ordføreren med i koret og siger, jamen det er fuldstændig rigtigt, og i øvrigt så har han aldrig haft et arbejde, og han har levet af politik, siden han var 21 år gammel. Det er jo løgn, det passer jo ikke. Ja, tak. Jeg kørte gaffeltruck, da jeg var 21. Jeg er fuldstændig enig i, at det er kørt totalt af sporet. Jeg kan ikke huske nogensinde, at i det her udvalg, at vi er havnet her, hvor vi er. Men jeg bliver også bare nødt til at sige, at det gælder hele raden rundt. Det gælder også, når vi står på talerstolen, og en minister sidder sammen med sin socialdemokratiske ordfører og griner af os. Det gælder også, når man står og prøver at italesætte noget, som man jo har en politisk overbevisning om, at man bliver gjort til grin eller hånet. Så i bund og grund handler det om, at vi alle sammen respekterer hinanden. Jeg har aldrig oplevet det. Og nu sidder Frederik Vad, Gud hjælp med og griner igen. Det er jo vitterligt det, som gør, at jeg rejser mig op. I første omgang tænkte jeg, gider jeg egentlig at blande mig? Men ved du hvad? Jeg synes simpelthen, det er så grotesk, at vi ikke kan sidde i det her udvalg. Vi har altid haft en god tone. Nu er jeg også klar over, at hr. Frederik Vad er vikar for Jens Joel. Det var aldrig sket i hr. Jens Joels sted. I hvert fald har jeg aldrig oplevet det. Der har vi altid haft en ordentlig tone. Jeg synes simpelthen, det er uværdigt og dårlig stil. Det må jeg bare sige. Ja, tak. Jeg er fuldstændig enig i det hele. Jeg synes, den opførsel, som vi har set fra ministeren og fra udlændingeordføreren i dag, har været rystende. Som ordføreren selv siger, under ordførens indlæg, der sad de to herrer og skreg og grin.
Udlændingeordføreren rullede med øjne og grinede, og de sad og prikkede til hinanden og sad og grinede under hele ordførerens indlæg. Det allerførste, der sker, da fru Charlotte Munch er færdig med hendes indlæg, det er, at hr. Frederik Vad tager ordet og spørger, hvorfor er det egentlig, at du har løjet under hele din tale i dag? Det er den opførsel, vi har set hele vejen igennem fra det her sted. Og jeg er fuldstændig enig, at en dag som i dag, der savner man godt nok hr. Jens Joel. Og så endda nu, hvor ordføreren rejser sig igen, fru Charlotte Munch, og siger, at det er problematisk, så giver hr. Frederik Vad sig Gud hjælpende til at begynde at sidde og grine under indlægget igen. Det er simpelthen rystende, det må jeg sige. Der står i Folketingets referat lige nu, at den forrige ordfører, hr. Nick Zimmermann, har sagt, at jeg har dækket over sexisme eller seksuelle krænkelser. Og det står uimodsagt i Folketingets referat, og derfor vil jeg gerne give hr. Nick Zimmermann muligheden for at uddybe, hvad han mener med det. Og hvis ikke han gør det, så vil min afsluttende bemærkning heropfra bare være, at jeg har ikke dækket over sexisme eller seksuelle krænkelser. Nej, men jeg prøvede jo sådan set bare i forlængelse af det, som ordføreren jo slæbte sig ind med at sige en masse ting om mig, så sige, det kunne være, at man lige skulle have styr på eget bord først. Og hr. Frederik Vad har jo i den grad i sin tid som blandt andet DSU-formand jo været i massive problemer om forskellige ting og sager. Jeg synes bare, det jeg ligesom efterlader mig fra i dag, det er, at der har været en eller anden aftale om internt i S, at hr. Frederik Vad skulle sendes herned i salen som sådan en bullerbasse, der skulle irritere, der skulle sidde og grine under forløbet. Det er helt tydeligt at se, at man har sin gode kammerchuk, beskæftigelsesministeren, med sig. Og jeg synes sådan set, den opførsel, som vi har set for de to her i dag, den er utilstedelig. Tak. Alt, hvad der blev sagt der, havde ikke rigtig noget på sig. Jeg har ikke dækket over noget i min tid som DSU-formand. Jeg var den eneste politiske ungdomsformand, som stillede sig op foran 1 million seere i primetime på TV2 og fortalte, hvordan der skulle ryddes op i de politiske ungdomsorganisationer, mens alle andre de lå og gemte sig under sengene derhjemme. Jeg er her ikke sendt herned. Jeg har taget en ordførerchance på vegne af min rigtig dygtige, gode kollega, hr. Jens Joel. Og det er en fin strategi, der bliver kørt her, men de fleste i den her sal, der har været til stede i alle 4 timer, ved godt, hvad der er foregået. Og hr. Nick Zimmermanns evne til at vende op og ned på alting, jeg synes, det er så vildt. Det synes jeg. Og det kan ikke gøre, at nogen har lyst til at gå ind i politik. Jeg blev personligt en enkelt gang, fordi jeg nu aldrig har oplevet at stå hernede, uden at få et spørgsmål fra hr. Nick Zimmermann, der ikke handlede om min person, om min baggrund, om min mangel på erhvervserfaring. Og det er jo ret vildt, at det er det, der bliver resultatet. Det er, at man får det smidt i hovedet igen. Så jeg ved det ikke. Jeg synes, det er en sørgelig dag, det her. Det må jeg sige. Og jeg gik ikke herop for at blive ved med at skade de førtidspensionister, der kigger med her, og blive ved med at gøre den her debat så frygtelig. Jeg har faktisk ikke lyst til at stå her. Jeg gik herop, fordi at jeg synes, det var ret vildt fra landets fineste talerstol at blive beskyldt for, at jeg har dækket over, hvad var det, seksuelle krænkelser eller sexisme. Det er en meget voldsom anklage, som kom ud af det blå. Og det står ikke rigtig mål med andre beskyldninger, der er fået igennem luften her i dag. Det må jeg sige. Det er ret voldsomt at blive beskyldt for at dække over seksuelle krænkelser. Jeg har svært ved at tro på, at det her det er inden for forretningsordenen, og jeg kan ikke forstå, at der ikke er blevet grebet ind og lukket ned for den her debat for længst. Så tak for ordet.